Velkommen til AT1 med logik og argumentation, som er en blanding af dansk og matematik. Øhm, Vi kommer til at komme ind på de her forskellige emner, som er, vi har nogle hovedemner: introduktion til logik, introduktion til fagenes metode, hvor vi har noget om de forskellige metoder, som de samfundsfaglige, sådan noget med kvantitativ og kvalitativ. Og så har vi redegørelse for udsagnslogik og prædikatslogik, med nogle forskellige punkter under, som vi kommer mere ind på senere. Redegørelse for argumentationsteori, og det er det, vi kommer ind på her i screencasten. Introduktion til logik. Logik, det er sådan at tænke med sund fornuft, så altså er sådan logik, det er sådan, hvis man kun tager det indlysende, og så man skærer alt andet væk. Det er for eksempel nogle eksempler, som vi kommer ind på, sådan noget med, at hvis vi siger, at alle Mac-computere er gode, Stefan har en Mac, ergo hans computer er god. Så tager man ligesom, det er jo indlysende, fordi ja, han har en Mac, så må den være god. Og det kommer vi til at snakke om senere. Der findes to former for logik: prædikatslogik og udsagnslogik, som vi også kommer mere ind på senere. Til fagenes metode, der findes to forskellige metoder: den formelle og den empiriske. Den formelle, den benyttes mest inden for matematikken, hvor man ikke behøver at tage ud i verden, og den empiriske, den benytter man mere inden for, sådan, hvor man skal ud i virkeligheden og sådan teste nogle ting. Og under det empiriske, der er sådan nogle forskellige metoder. Induktion, det er sådan, hvor man laver observationer, og så tager man ud og laver en regel, og så går man fra enkeltobservationer til slutning. Og ved den deduktive, det er sådan det modsatte af induktionen, hvor man sådan går fra en regel, og så ud og laver enkelte observationer. Og så er der den hypotetisk deduktive metode, hvor man først selv opstiller en hypotese, og derefter laver man deduktion, og så får man enten bekræftet eller afkræftet sin hypotese. Så er der en kvantitativ metode, hvor den har fokus på størrelse og mængder, og en kvalitativ metode, hvor man sådan går mere i dybden med tingene. Okay, når vi har et udsagn, så kan vi tillægge det en af de to sandhedsværdier, enten sandt eller falsk. Så her har vi et eksempel på et sandt udsagn, som er 5 går op i 20, fordi det er sandt. Og så for eksempel et falsk udsagn, det kunne være, der er aldrig sommer i Danmark. Det er jo falsk, fordi det er der. Når vi så har to udsagn, så kan vi så kæde dem sammen, eller ændre mening ved dem, for eksempel ved at sætte en negation foran. Og ellers så har vi det, der hedder en konjunktion, hvor vi kan få to udsagn til at være et udsagn. Og så har vi også en disjunktion, hvor sådan enten det her udsagn, eller også er det her udsagn, der er det rigtige. Og så har vi en implikation, som betyder hvis så. Det er for eksempel sådan, at du har et udsagn, som medfører et andet udsagn. Så for eksempel, han er jøde, det medfører så, at han er dansker. Så har vi så det her en biimplikation, som er hvis og kun hvis. Og et eksempel på det, det kunne være, vi har en trekant, og den er ligesidet, hvis og kun hvis alle tre sider er lige lange. Okay. Prædikatslogik, det bruges til at finde ud af, om det argument, som man har, det er gyldigt eller ugyldigt. Og under prædikatslogik er der sådan to vigtige ting at have styr på. Det er udsagnstyper, og så er det der hedder hvordan de figurer, hvordan argumentet kan være opstillet. Det er sådan de to vigtige ting at finde ud af. Så under udsagnstyper, der har vi 4 forskellige måder, eller 4 forskellige udsagnstyper, og det er, den første hedder universelt og bekræftende, og partielt og bekræftende, universelt og benægtende, og partielt og benægtende. Det er sådan de 4 udsagnstyper, der findes. Så har vi de 4 figurer. Det er sådan, hvordan et argument kan stilles op. Så først så kommer der 2 præmisser, og så kommer der sådan et argument til sidst her, altså ergo gælder det her. For så at finde ud af, om det er et gyldigt eller ugyldigt argument, man har, så følger man sådan her, ja, det er nogen, der har fundet ud af, at det her det er rigtigt. Så for eksempel, så første figur, der er A
gyldigt, eller en sammensætning af figur 1, og så udsagnstyperne A og A, så er den gyldigt, og EA, E og AII og EIO er gyldige. Så eksempel på det kunne fx være, alle pattedyr lægger ikke æg, alle fugle lægger æg, ergo, altså fugle er ikke pattedyr. Det er så en figur 2, fordi vi har prædikat, og så har vi mellemled, og så har vi subjekt, og så har vi mellemled, som så ender ud af, at vi har subjekt og prædikat. Og det har så kombinationen E, A og E, som I kan se herover, hvilket betyder, at det er en gyldig argument, fordi den også er heroppe i figur 2. Vi snakkede tidligere om konklusioner i de her formelle, i det her formelle logik. Og nogle gange så kan de konklusioner så også være usande, selvom præmisserne egentlig er sande, men det kommer bare ikke til at give logisk mening. For eksempel det her eksempel her med, at pigen godt kan lide gulerødder. Kaniners yndlingsfoder er gulerødder, ergo pigen er en kanin. Det er jo ikke sund fornuft, det er jo ikke rationelt. At pigen er en kanin, det er jo, Og ellers så findes der den her, som vi også snakkede om tidligere, det her med Josefine er en kvinde. Alle kvinder er udstyret med dårlig stedsans. Ergo så kan Josefine ikke finde vej, fordi hun har dårlig stedsans. Fordi hun er en kvinde. Det er den model, vi har arbejdet med indtil videre. Og den kan nogle gange virke ikke så godt, fordi at den tager ikke forbehold for, at man skal overbevise folk, og man skal ligesom have dem med på en idé om, at Josefine hun ikke kan finde vej. Så derfor så gør man det, at man putter nogle ekstra ting på, som sådan noget med at sige, at putte en rygedækning på. Det vil sige, at du tager noget og siger, at der for eksempel er en forsker, der har sagt, at kvinder ikke kan finde vej. Så tager du forbehold for, at dem jeg kommer til at debattere imod, hvis det er en debat, du siger, at Josefine ikke kan finde vej, at de har helt klart tænkt sig at sige, at Josefine, hun har jo bare en GPS. Men så siger man så, at hun kan finde vej, når hun kører i sin bil, men der har hun kun en GPS til hjælp. Og så kan man så sige, med en GPS. Og så kan man så putte sådan noget ekstra på, sådan noget lidt ligegyldigt noget, men som får folk til at tro mere på det du siger, måske, at hun kan fare vild i en telefonboks, som er den her strygemarkør. Og